Hos Macrodot er vi underleverandør til hele den grafiske branche. Og derfor ved vi også, hvor vigtigt det er, at vi giver en skarp og præcis pris, uden skjulte gebyr, som I kan give videre til jeres kunder. Derfor har vi hos Macrodot 0 opstart, 0 minimumskøb, 0 gebyr og 0 fragt. Jeg hedder øvrigt Louise, og jeg glæder mig til at hjælpe dig. Hos Macrodot, der leverer vi messevægge, diske, lyskasser, akustikløsninger og print på plader, folie og bannere. Vi har også et stort udvalg af outdoor-produkter, blandt andet beachflag, reklameflag, pavilloner, strandstol og parasoller. Men det vi ikke har, det skaffer vi. Jeg hedder Trine, og jeg glæder mig til at hjælpe dig. Ja, nu kan jeg jo nemt stå her og fortælle, hvor gode vi er. Men hør, hvad en af vores kunder siger. Jamen, vi har valgt Macrodot af 2 primære årsager. Service og kvalitet, hvor I gør det rigtig godt begge steder. Kvalitetsmæssigt er det bare langt bedre end så mange andre, og på servicen ved vi bare altid, hvor vi har jer, og det er fantastisk. Klik ind på Macrodot og bliv forhandler, hvis du ikke allerede er det. Mit navn er Søren, og jeg glæder mig til at hjælpe dig.